Jeg tror nok, har problemer. Det vil faktisk se nu, det er, at kapslen er på vej ned i dens faldskærm. Den er allerede på vej ned her. Så helioballongen er releaset, og kapslen er på vej ned. Ja. Men det er også meget kontrolleret. Man har snakket om det her med, om han ville have styr på, hvor han landede og sådan nogle ting. Ja. Altså, han står 39 ikke i... kilometer. Det er forløbet fuldstændig efter planen. Så vi sætter et forsigtigt, men tyk flueben ved det med lydshastighed. Det får vi så opklaret, ikke? Men han er i hvert fald rekord på den højeste bemandede ballonflyvning. Ja. Højeste udspring også. Højeste udspring også, ikke? Den eneste, der står lidt usikker. Ja, det længste frit fald, den er formodentlig ikke... Der kan vi ikke sætte et flueben. Nej. Der mener vi skal op på et minut længere, end han rent faktisk var, ikke? Men, Han ser ud til at have det ret godt. Ja, det synes jeg. Sikker på benen og kontrol. 1100 km i timen. Har dermed sprunget lige muren under sit fald. Smil til begge ører. Det er fandme vildt. Han probably broke Mark, siger de, ikke? Altså, han sandsynligvis har brugt lydens hastighed. Okay. Så det er kun sandsynligvis. Og kapslen på vej ned. Så er det med ikke at stå i vejen. Og kapslen falder også ned nu. Hvor fanden er det overhovedet henne? So after some tense moments, the issue in flight with the visor, which was successfully resolved. There you have it. Aerospace history has been made today. Austrian pilot and parachutist Felix Baumgartner has done it. Made Red Bull Strata's mission to the edge of space a part of the record books. A successful climax to years of careful planning and